Så starter første konkurrencedag i dag. Jeg er lige stået op. De to svenskere, der er så over derovre, de er lige derfor nede i Blåkum. Og det blæser af helvede til. Er du sindssygt, hvor det blæser derude? Så jeg er godt nok spændt på at se, hvordan, hvordan det bliver i dag. Men den vind, der er, så ved jeg sgu ikke, om jeg kommer til at fiske hele dagen. Vi må fiske fra klokken 8 til 4, tror jeg. Rundt omkring på alle de her små svenske øer. Der var mange, der sagde, at de bare ville have taget ud her fra campen. Men jeg kan se, at de står hernede og parker bilerne her til morgen, fordi at, altså, der kommer en halv meter høj bølge ind her lige ved campen. Og så lige snart du kommer længere ud, så kommer der strøm og bølge på tværs. Så de fleste, de ryger nok dog med at smide kærken ud der. Jeg håber, at ham svenskeren for AVU, Linus, der, han kan trylle et eller andet, fordi ellers så bliver det jo fuldkommen sindssygt at sejle ud det der. Nu skal jeg i hvert fald have noget varmt tøj på og noget i hovedet. Jeg skal snart over have briefing, og så får vi udleveret vores de der måle ting, vi også lige skal gøre plads til i kærken. Jeg ved sgu ikke lige, hvor fanden jeg skal have den, men nu må vi se. Så langt så godt, så fik jeg der lidt af mit fisk at gå. Jeg bruger det der Jeff Anderson sæt. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder, men det er fandme fint. Det er den todelte version, jeg har. Fordi jeg gad ikke at skulle flå en masse af, når man skulle på tønden. Men det er noget, der virker. Nu kan vi se, nu er jeg klar til at fiske gedde med den her geddehat. Prøv lige at høre her en gang. Jeg ved ikke, om man kan fornemme det, men det er fuldkommen. Det latter lidt. So, this is not a serious thing. We have some rules. You have to know the rules. I have given you all information in advance, and I expect everyone that it's your own that you have read everything, that you know the rules now. If you have any questions, just ask me. The most important thing is though safety. It will blow rather hard today, not like yesterday, but it will be about 8 meters, maybe 11 meters per second in the gust. You have to translate this in Beaufort or whatever. I just know meters per second to help the friends. It's rather hard wind, so I don't want anyone to be alone. To be at least two kayaks, not so exactly by the side, but you can see the other kayak, so you can interact directly. That's the most important thing, that nothing happens. Absolutely. The military said we have exercises. What's the goal for this exercise? Is to come back alive. Everything else was secondary. And it's exactly the same here. Okay? You have a safety number. If something happens, you call me. We have two safety boats over there. One boat will go will be outgoing, and I will have contact with him if they have to go anywhere. They are always also filming. And I have the other safety boat. The safety number, you have it on my card. On every chart, you have my card with the safety number. You can also dial 112. If it's a real emergency, then you go directly to the Coast Guard safety, whatever. They will come for you with helicopters, whatever. And I have told them that we have this contest, so they are prepared. Jag kan inte ni då för att vi ska titta på det här. Ja. Så er konkurrencen i gang. Folk har forladt campingpladsen og nogle de vælger den hårde metode og bare tage ud dernede, hvor der er direkte sted på Ålandsvind. Der var en 6-7 andre kajakker, der tog den længere ind i fjorden. Linus, ham jeg er med ude i dag, han har nogle teorier omkring nogle pladser, der holder stik. Og er der noget, man nok
bør lytte efter nu her, så er det, når den svenske gedefisker siger, hvor der er godt at fiske. Så det satser på bølgerne, det er okay, sådan lige hvad jeg kan se. Det er mere den der skide vind der, den er der sådan set rimelig meget af. Så, men vi kommer til at fiske i sådan et smalt stræde ind mod nogle små punkter og sådan noget, og vi går vist ud fra læsiden, og så lægger vi os over og fisker ind mod, hvor vinden blæser ind på kysten. Og der håber vi, at det er der, at parken står. Men nu må vi se, vi fik at vide, at minimum 2 kajakker ude. Man skulle hele tiden sejle, så man kunne se andre. Vi har fløjte med og safety telefonnummer og alt det der pis der. Så er det hele pakket og klar. En kajak ligger der. Klar til at komme ud, som den fænge gede. Lige nu skulle ikke vente. Fordi jeg er så pisse langsomt, det er sgu altid. Men nu skal der gedefiskes. Og så må vi se, hvad det kan give. Jeg starter med en Sibili her på den ene. Noget let fiskeri og en Mac-pike på den anden. Og så er sådan en reservestang med, hvis det skulle gå helt galt. Det er sådan set det. Så lægger det der rør. Der kunne man måske godt lige komme et eller andet på, så det flød. Men det har man valgt ikke at gøre, så det er lidt ærgerligt. Jeg håber ikke, jeg smider det i vandet. Så kan jeg ikke rigtig deltage i konkurrencen længere. Linus var allerede sejlet ud og havde taget de første kast. Så jeg sejlede ud til ham og skulle lige høre, hvad planen var. Satser på den? Ja. Yes. Linus pegede over på en ø, der lå cirka en lille kilometer væk fra, hvor vi havde sejlet ud med kajakkerne. Det var planen, at det var herover, vi skulle finde gederne til dagens konkurrence. Det blæste stadig en del, da vi sejlede over. Men vi havde tjekket 3 vejrudsigter, og alle 3 sagde, at vinden ville falde i løbet af dagen. Så det valgte vi at stole på, og startede vores fiskeri. Vi lagde os lidt væk fra øen, så vi kunne lægge og kaste ind på det lave vand, hvor gæderne muligvis kunne finde på at stille sig. Navn faldt ud af gæden, lige så snart jeg fik den i nettet. Så jeg skulle lige have den fri fra nettet, og så valgte jeg at sejle ind til land, hvor jeg lige kunne måle gæden derinde. Hvor fisken var ude, var det jo bare om at få grædet tilbage i kajakken og komme ud og prøve endnu en gang. Jeg kunne godt mærke, at jeg sejlede ud igen, at der nu var noget mere vind, end før, hvor jeg var sejlet til øen. Og vinden tog til, og det gik hurtigt. Grunden til, at jeg har nettet siddende, som det sidder her, er faktisk fordi det var med til at holde retningen på kajakken, når drevnet langs med kysten. I det øjeblik jeg fjernede nettet og lagde det ned, så ville kajakken begynde at snurre rundt. Det gik rigtig fint med at drive ned langs med kysten og kaste ind mod land, lige indtil det her skete.
Fuck, fuck, fuck. Oj. Vinden og bølgerne havde drevet mig ned i et område, hvor der lå klipper lige under overfladen. Desværre ramte mit pedaldrev ind af klipperne, samtidig med en bølge ramte kajakken. Det resulterede i, at jeg mistede en af mine stænger, som nu ligger på bunden og ved den svenske skærgård. Jeg var lidt stram i betrækket, da jeg endelig kom ind til land og kunne sidde og tænke lidt over, at jeg faktisk havde smidt en stang væk, jeg var rimelig glad for. Men sådan kan det jo gå, når man fisker i nye vande, som man ikke rigtig kender. Linus kom over til mig, og vi fik også en lille snak omkring, om det var forsvarligt at prøve at sejle over, hvor vi var sejlet ud, eller om vi skulle forsøge at komme om på den anden side øen, hvor der muligvis ville være læ. Vi valgte det sidste. Jeg er godt smæk på vinden nu, så det var bare om at læne sig tilbage og blive skubbet med ned i bunden af øen. På bagsiden af øen var der selvfølgelig noget med at læge for vinden, men her var der til gengæld stadig masser af strøm. Vi fik dog kæmpet os videre op til spidsen af øen, hvor vi derfra kunne tage en beslutning om, hvad der skulle ske. Hvad? Jeg troede ikke, at det skulle blåse så her. Nej. Det er fuldkommen sindssygt, det. Hurtigt enige om, at det ikke var forsvarligt at forsøge at sejle tilbage. Så Linus han ringede til den svenske hjælpebåd, og jeg kunne lige få mig noget mad imens. Jeg ved ikke, om man kan høre det, men det blæser en hel del, og det der sker nu, det er, at vi er blevet fanget på den her ø. Et godt stykke ud i vandet. Vi skulle lige ud og fiske en lille ø af, og så tog vinden bare til, som noget, der simpelthen bare er løgn. Så vi blev simpelthen bare trykket videre ud og skyndte os så ind på den næste ø, der kom. Og nu ligger vi her. Og vi skal helt derop. Så nu ringer Linus lige efter en safety boat og lige snakker med ham og hører, hvad vi skal gøre. Båden kom lige forbi derude, han havde ingen chance for at se os. Så nu prøver jeg lige at løbe over og se, om jeg kan. Og jeg kan vinke den her over. Fordi det havde drømt om sådan en løbetur på en øde ø i Sverige. Fucked up det her. Det var en god idé at fiske ud og fange gedder. Vinden var rigtig god i morges, der var ikke så meget af den. Det var til at holde ud. Så lægger vi os ud til den her ø. Og tænker, der er fint. Hvis
stille og roligt kan vi så se, at der begynder at komme lidt skumtoppe på vandet bag ved os. Og så bliver vi enige om, at nu er det godt, at vi skal se, om vi kan finde tilbage eller eller andet. Og så tager fanden bare ved vinden. Jeg bliver kastet mod nogle klipper under vandet, der jeg mister min stang. Og nu render jeg rundt på en eller anden ø. Vi prøvede at komme lidt længere om i dag, men det var fuldkommen sindssygt. Der er ikke noget at gøre. Vi er fanget herinde. Efter lidt ventetid på øen, kunne vi igen se safetyboaten komme forbi derude. Og den her gang, der fik han også øje på os. De råbte til os, at vi skulle hoppe kærkerne og sejle ud til dem. Så ville de lige spænde os på siderne, og så sejle os over til den anden side, hvor der ikke var lige så meget vind. Vi så der, og så var det bare om at holde fast i båden, mens vi blev sejlet tilbage. Længere ud for øen kunne vi se, at vi ville sejle igennem et område, hvor bølgerne var større og der var mere strøm. Derfor blev jeg bedt om at komme op i båden, imens vi sejlede igennem. Op i båden forsøgte jeg med min pagaj at holde kajakken væk fra båden, så den ikke lå at nuppe sig op og skrovet hele vejen derovre. Men det lykkedes at få både mig og Linus over til den anden side, hvor vi igen kunne hoppe i kærkerne og komme til at fiske over lidt mere roligere vand. Okay. Har det godt. Great. Thank you. Thank you. Ja, jeg var lidt glad, da vi langt om længe var kommet over, fordi det havde fandme ikke været sjovt at skulle sejle den tur i kajakken. Så jeg var virkelig taknemmelig for, at vi kunne ringe efter Gunnar, og så kom han og hentede os. Nu har vi jo brugt lidt tid på det der østånd derude, så nu er det på tide igen at komme i gang med fiskeriet, og se om vi kunne finde nogle flere gedder. Der gik dog heller ikke særlig lang tid, før jeg havde kontakt med endnu en gedde. Thank you.
Det var helt klart ikke en af de største gedder, der er fanget til konkurrencen. Men jeg valgte alligevel at måle den, fordi det kunne være, at den var stor nok til at blive indvejet. Efter jeg havde fisket i området en halv times tid, valgte jeg at sejle tilbage til Linus, for lige at høre, hvor længe han ville blive ved her i det her område. Vi havde jo også en deadline hjemme i campen, vi skulle tænke på. For hver minut, man kom for sent til indvejningen, blev der trukket en centimeter for den fisk, man skulle indveje. Så for mit vedkommende skulle jeg i hvert fald ikke komme for sent i dag. Efter vi havde kigget på klokken, besluttede vi os bare for at stoppe fiskeriet og sejle ind, så vi kunne komme tilbage til campen i tide. Og når man så har besluttet sig for, at man skal ind, så er det altså dejligt med en kajak med pedaler. Tilbage på land var det bare om at få tømt kajakken og smidt den på bilen og komme tilbage til campen. Der ville sikkert også være kø ved indvejningen, når vi kom tilbage. Så er der blevet registreret fisk. 77 cm var den fisk, jeg kunne veje ind i dag. Jeg aner ikke, om det er godt eller dårligt. Alt i alt så var det jo en begivenhedsrig dag, kan man sige. Det var lidt specielt. Og jeg savner min fiskestang. Men udover det, så var det hyggeligt nok. Det var sjovt at se stederne derude, og så mødte vi lige to danskere også, der også var kørt fra Fyn herop. De var en lille smule skuffet over, at de mødte så mange lystfiskere rundt omkring heroppe. Men sådan er det jo, når man lige vælger en weekend med en fiskekonkurrence. Så kan man ikke forvente at stå alene. Vel, Christian? Så sådan er det. Nu skal der pakkes ud. Der skal tømmes kort. Der skal altså tømmes kortene for min kamera. Og så skal der lades batterier op, og så skal vi ellers bare være klar til i morgen. Linus han lovede mig et sted, hvor der var knap så meget vind som det sted, vi var ude i dag. Og det håber jeg virkelig, han holder, fordi det var spændende. Lad os bare stoppe den der. Efter min lille afrundingstale der, så var det på tide at lige få skiftet tøj og komme ned og spise. Der var legnet op med det helt store tilselbord. Så det var ganske fint. Det var lige, hvad vi havde brug for efter sådan en dag på vandet. Efterfølgende så havde vi jo mulighed for enten at gå op til foredrag eller sætte os ned ved bålet sammen med de andre og få fordelt nogle røverhistorier. Så det var rigtig hyggeligt det her. Så jeg glæder mig virkelig til om søndagen også, for at se hvordan det kunne blive. Jeg tænkte også, hvad fanden var det for et udtryk at blive af? Så sluttede fiskeriet for i dag, og vi har lige fået mad. Nu skal vi bruge aftenen på at netværke og snakke med hinanden og måske drikke en lille bajer eller to. Og så må vi se, hvordan vejret arter sig i morgen. Nu har vinden stort set lagt sig. Det er helt andet vand, jeg står og kigger på nu. Samme som i går, men det blæser ikke. Så jeg er spændt på at se, hvad der sker i morgen. Omkring hvordan det kommer til at gå. Det er et nyt sted, vi skal fiske, så nu må vi se.